Fuck offentlig transport, mand. Det er et rigtig godt spørgsmål lige nu, det er jo, hvad fanden har jeg gang i? Og jeg har fået den her pæl, som stod i kostanden på, på det, der hedder Stengården i Pæleropa, som ligger lige hernede bagved. Så skal jeg have den her hjem med offentlig transport. Og da der ikke lige kører nogen busser her, så er offentlig transport, det er gåben. 2 kilometer ned til det nærmeste stopsted. Så jeg håber, jeg kraftedme, at den kan komme med bussen, for ellers er der langt til København. Lige sat mig på computeren, så jeg kigger på pendlerkort. Jeg tænker, det bliver en udfordring ikke at skulle bruge min bil så meget af januar måned. Men om ikke andet, så vil jeg gøre en aktiv indsats. Altså, jeg har en bil, men jeg bor i København. Jeg cykler meget, jeg går meget, går meget med barnevognen. Så det er nok den, der bliver nemmest for mig. Der tror jeg, pendler er lidt mere udfordret. Hold nu kæft, mand. Der er modvind. Jeg håber, vi kan få den med bussen. Prøv at høre, det gode ved sådan noget her, det er jo sådan en dag, man husker. Ikke? Altså, det er jo sådan en stolpe, der stod inde i kostallen, der hvor Pelle og Lasse boede i Pelleroberen. Og så sad lille Pelle med sin svanekniv og ridsede ind i pælen her. Det er et minde for mit liv. Jeg glæder mig rigtig meget til. Jeg glæder mig faktisk rigtig meget til, at den står derhjemme. Nu kommer den. Gør den ikke? Er det ikke en bus? Jo, yes. Jeg har sådan en pæl her. Må jeg ikke have den med? Hvorfor ikke? Man må ikke bare lægge den ned. Der er jo ikke et øje i bussen. Så er der jo ikke andet for, end at begynde at gå derind, og jeg skal prøve at tomme. Okay, jeg ved godt, at jeg sagde, at jeg godt kan lide at gå tur på barnevognen. Men hold nu op, hvor det koldt i dag. Der var bare der altid en varm bil, ikke? Nå, nu filmer jeg altså ikke mere, fordi jeg skal have vand derpå igen. Nu håber jeg på den der varevogn. Hvad fanden skal man gøre? Ej, hvor latterligt. Hvis jeg bare kan komme til Køge, så kan jeg hoppe ind i toget. Ja, det, der må man sikkert heller ikke have sådan en her med, men der kan jeg sgu bare gå ind. Men nu kommer der en varevogn her, så det er til den på at stoppe. Han har også trailer på. Hej. I skal kun til Rønnet. I skal kun til Rønnet? Ja. Det er da et lille stykke. Må jeg hoppe med og smide den her om bag? Fedt. I skal ikke så langt, men det er da et skridt. Prøv på vej hen, Luna. Yes! Nu er vi på cykel. Udfordringen har ligesom gjort, at jeg kom tilbage på sporet og er ude på cyklen i stedet for. Jeg synes, det er skide hyggeligt. Specielt sammen med ungerne. Jeg glæder mig til nummer 2. Jeg glæder mig til at finde ud af, hvordan jeg kommer til træning. Det skal nok blive sjovt. Ja, det er fint. Tak for turen. Jeg skal lige huske min pæl. Ja, bum. Vi er da 3-4 kilometer tættere på Christianshavn. Kommer der en bus mere? Og han stopper. Hej, hvor kører du hen? Kører der tog der? Der kører tog. Ved du hvad, det kan jeg godt. Så det kan jeg da love dig, for jeg kan. Hej. Så må vi jo se, hvis der går tog fra Haslev. Ja, du skal virkelig have tak. Hej. Skal vi bare lige have smuglet det her med ombord i et tog? Nu kører det. Så vi er næsten hjemme. Hej! Og familien. Om jeg er okay? Ja, jeg er okay. Nu er jeg okay. Så har den fundet hjem. Tada!
tror faktisk, at jeg skal ind og stå i stuen, men nu kan den lige hvile sig her, mens jeg får noget tøj af. Okay, jeg kan godt mærke, at det er uge 1. Altså, jeg synes, det går jo fint, men jeg kan også mærke, at jeg er ikke sådan helt sådan så rutineret endnu, eller så tjekket. Jeg glemmer de der net, de der stofposer, som man lige kan købe ind på vejen, og jeg glemmer også indgangskoppen, som jeg havde tænkt mig, at jeg bare lige skulle have i tasken, hvis jeg fik lyst til en kop kaffe på vejen. Men jeg håber, at den er måneden om, så er den selvfølgelig for mig om morgenen. Altså, jeg har aldrig tænkt, at det her det var måden at bevare klimaet på. Hvis jeg skal ned og hente sådan en der mere, så låner jeg nok en kasse bil. Men det var sjovt. Det er jo det, der sker nogle gange, når man gør noget, man ikke er vant til, eller det, der ligger lige for. Så får man en lille eventyr, og det var det hele.